Ingen sand. Hej og velkommen til Kingfish. Ja. Hej. Hej og velkommen til Kingfish. Ja. Hej, velkommen til Kingfish. Wow. Det er forfra. Hej og velkommen til King Tips. Var det godt? Hør mere om det et andet sted her i feedet. Og prøv lige igen. Wow, nu går det helt galt. Alle, det er fløder, der skal bløde. Hvorfor frøvler jeg så sindssygt meget lige nu? Badum, badum. Hvilket vil sige, du kan beskrive... Du... Hvilket vil... Fuck, nu er jeg smidt den her væk. Det var noget rod. Nu glemte jeg det sgu lige her. Var det noget rod? Ja. Fuck. I dag skal vi snakke om... Ej, nu skal Hej. Hej, og velkommen til King Tips. I dag skal vi snakke lidt om forskellene på neoprentørdragter og på skaltørdragter.